Hej, så er jeg kan sige YouTube video. Ja, det siger jeg. Hej, kære. Sig lige hej. Hej. Det er fordi, jeg tror, den er utæt for neden, så bare tag den sådan her med. Og vi skal bruge nogle æg også. Jeg kan ikke hente jer. Og min mor kender sådan en sejt med æg. Venstre hjørne dernede. Venstre hjørne? Det er bare nogle to pakke. Der er bare en. Bare en pakke, ja. En eller anden. Var du træt i hjælp? Vi bruger bare den, der er på. Den her, den styrer med kameraet. Ja, sådan der. Og vi skal bruge noget vanilje. Jeg skal lige prøve at finde noget vanilje herovre. Vanilje. Der er der noget vanilje. Der er vanilje her. Sådan der. Ja, der er du må helst ikke tænde den nu. Prøv at se, vi skal putte den der på. Sæt den der på her. Ja. Den her? Den, sæt den på den. Og så skal vi... Vi laver en video på ham. Kommer lige den her. Tak. Så skal vi have noget mel med i. Så her. Det var, der skal smøre ærmer måske også. Det er måske bedst. Så skal vi have det her mel, hvis du holder det sådan her. Det er, der kommer væk med. Hvis du tænder der. Prøv at se. Hvis du tænder, bare tryk en gang på det der ånden. Sådan der. Så skal du gerne komme kram. Prøv lige om lidt. Der er der nu, så står det kram. Så skal du hælde til, at der kommer til det 75 gram. Så vil jeg hælde op i. Der kommer ikke noget. 75 gram. Der er over 200. Der er 200. 700. Nej, 72 kunne vi se. Og kom lidt mere. Det går ikke noget. Lidt? Ja, lidt mere. Du sagde 70 eller noget. Ja, men altså nogle gange. Det er svært at syge noget. Det er fint. Ja, der bliver en halv kandekær mere ud af den. Så tager du, sætter du den op i her. Der står ikke 900. Det hele skal ned. Helst i spolen, ja. Ja. God idé. Du har det i skålen. Så skal den der bare ligges på plads igen op på kaffekanden op. Og så skal vi bruge 200 ml mælk. 200 ml mælk, og det er hertil, du skal hælde mælk op til 200. Men det skal ikke blive blandet med det mælk. Jo, det skal det. Så skal vi finde det op til, du har 200. Gør lige sådan her. Gør lige den her. Gør det op til, du kommer til 200. Den der skal ned i. Skal den ned i? Ned i den der. Du skal måle op til 200. Prøv at se her. Jeg tror, det er nemmere at gøre det her, for er det ikke det? Du gør det fra siden af. Det er bedre at komme til. 200. Prøv at løfte den, så det ikke... Det er fint, det der. Det er ikke den 200? Ja, og så hælder vi den op i... Nej, jeg tror, det er bare sådan præcis 200. Nej, sådan der. Så skal vi bruge den her med, den lige går i vasken. Så skal vi bruge en teske af det her. Du tager en teske, der skal ned i. Skal der bare en teske? Ja, med top på. Sådan der. Der skal ned i. Det dufter godt. Kan du dufte? Ved du, hvad det er? Det er vanilje. Jo, det er vanilje. Det dufter så godt. Ej. Og så skal jeg bruge en teske i sukker. Jeg kan godt lide vanilje, men altså... Eller bare den der ske. Fyld ske med den der sukker ned i. Det er jo ikke engang en rigtig ske. Nej, men den ene af dem ned i. Sådan der. Hvis det er din opskrift, ikke? Det er min opskrift. Det er min hemmelige opskrift, som ingen må vide. Heller ikke, der er ikke nogen i verden, der må kende min opskrift. Det er meget, meget hjemme. Godt. Nå, okay. Der røg den opskrift. Så skal jeg bruge lidt salt i panden. Er det ikke underligt? Bare, hvis du rødder to gange. Hvis du rødder to gange i den her. Og det er en gang til, tror jeg. Så, fint. Det var da ikke to gange. Det er fint, der kommer ikke så meget ud. Så skal vi bruge tre æg. Og der er lige tre æg. Ej, hvor er det jo heldigt.
Men vi skal kun bruge æggeblomme, men her, det kunne jeg godt tage. Er det jo det hele skal ned i? Det er jo at bruge. Det hele? Ja. Der skal ikke skal i? Nej. Ikke. Det er jo det er sådan knæsende, det skal det ikke i. Men vi skal lige knække det æg ned i. Det ved jeg, du elsker. Ja. Du elsker at knække æg. Nu skal vi så lige Så vi gør det, vi kan gøre det. Nu skal vi se, hvordan den gør. Skal vi finde en tallerken, vi gør det på? Vi gør det på den her tallerken, fordi hvis du skal optage sådan, så er vi nødt til at gøre det over. Skal vi må lige lave en? Nej, men det der, det skal vi bruge til pandekærne. Nej, det skal vi bruge til det her. Ikke til pandekærne endnu. Prøv at se. Hæld. Og så flækker man. Det ved jeg godt. Ja. Så må vi bare skære bagefter. Sådan der. Så på hen. Og så. Ja. Og så ned. Perfekt. Det er du da bare mistet til det der. Men skal vi ikke gange det, hvis vi skal have mange? Tre æg. Ja, så siger du det. Sådan der. Og så vasker du dine hænder, fordi det er noget rigtig enkelt til for dig. Ja, jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Nej, det er i hvert fald ikke til at røre. Ja, det er derfor. Så skal vi have sådan her. Skal vi have vasket min her, så kommer der. Det ser ikke godt ud. Det her, det er sådan. Så skal det blandes. Så skal du røre det rundt. Og der skal jeg bruge en rørmaskine til. Du må sætte den til strøm. Du må godt sætte til strøm. Så er det lige mors telefon. Den skal lige ned i. Så skal du sætte de her i. Den skal lige ned i. Og så holder du med den ene hånd her, og med den anden mixer, så du holder på skålen. Jeg skal lige huske lige holde. Det er bare en ned, ja. Okay. Det gør det! Det er forhåbentlig ikke. Det ligner bræk. Det er rigtig fint, Sofia. Det ligner en stor æggeblomme. Så fjerner vi det her. Så skal vi se, hvis vi den er skudt ud. Prøv at se, så skal vi have brækket. Panden er altså også gør klar. Sådan der. Og så skal vi snart med det her smør smelte. Så er vi måske bare på panden. Den der er smør, der er herovre. Og så skal den her lige have lov til at. Hvorfor bliver du mere ude? Det skal være nok. Der må ikke være for lidt. Sådan der. Så har vi den der skål her. Den her bruger man til at lotte i. Det ser rigtig godt ud. Det er en god farve, der er fået. Prøv at se. Rigtig dejlig god. Så bruger jeg lige noget stanniolpapir her. Det kan være, at jeg skal tørre alt det her i min klud. Vil du gøre det her lidt? Det er sådan en arbejdsplads, der er sådan lidt til at gøre. Ja, det er det. Og så tænder jeg lige for elhætten, fordi ellers kan det godt komme til at ryge lidt.
Det ser godt ud. Og så skal man bare lige få den til det her. Perfekt. Lige i tiden, så er den klar lige lidt, så kan vi... Skal lige varmes lidt mere. Så skal lige varmes lidt op. Åh ja. Men det var det halve af det. Ved du, hvad så mangler? Det mangler vi. Det er at lave pandekager. Det skal lige steges. Jeg tror, det kan blive til en 6 stykker af det her. Altså, det plejer at være sådan her på en pandekage. Jeg tror, der er 6 stykker. Se, når du begynder sådan syde lidt herovre, så kan du godt syde på, at den er ved at være sådan lidt godt varm. Vil du prøve hende? Okay. Så kan vi ikke bygge plads. Du tager, det plejer jeg til at gøre sådan her, for at se, når jeg tager den op, så tager jeg lige den her, og så gør jeg lige sådan her, fordi for at få det der, der drøber væk. Så skal du holde den her, og når jeg siger til, så må du godt have lov i her. Så kan du godt have lukket nu. Okay. Så tager vi den ned i. Og så til farten lige første gang, så kan vi lige køre rundt, til vi tager godt fat. De første pandekager bliver sjældent gode, synes jeg. Ja. Så se. Så skal det med lige have lov til at virke lidt. Dufter godt, ikke også? Mm. Det er godt. Det gør jeg altid, fordi så sidder den ikke fast, så nemmere at løsne. Så skal jeg ikke valgte den igen på noget. Så er der bare med at vende. Ja. Og du må også få filmet ned i det, vel? Er næsen tilkoppet? Det tror jeg nu. Hvor tager du min kaffe? Jeg skal også have kaffe, så vil jeg lave pandekager. Så tror jeg snart, vi kan vende den. Jeg vil godt vende den. Ja. Prøv at se, hvordan den ser ud. Det var min del af pandekager til god mad. Og smukker. Jeg skal også have en til frokost. Frokost? Jeg ved godt, det ikke er afvindet sådan. Det tager også 13 minutter. Ja, ikke mere. Det går stærkt, når det begynder at blive lavet. Den første kan være lidt tricky, fordi at den panden skal lige have fat. Og, så det. Men ellers så går det stærkt end de andre. Okay, det bliver en stor panden. Ja. Den bliver kømmet. Men vi lige tage noget, vi kan lige tage noget sukkerplap, det er en kvinde. Man kan tage et påske. Ja, jeg kan godt se det, ja. Ja, må jeg godt tage et? Nej, ikke endnu. Det var dejligt, ja. Nu ser jeg, hvor mange minutter der er taget deroppe. Ja, jo, nu. Se, det er, det er godt tegn, det er. Du prøver lige at gøre sådan her. Så er det sådan, at du prøver at tjekke lidt det. Se, og så må man igen. Og så begynder det at være sådan lidt skrullet i enderne derovre. Den tager sådan nogle fiber, som du tager, har du taget helt af. Den skal du tage den der her. Den skal du tage. Og så kører det på tøjet, og så skal du køre det op og ned. Men det er kun, hvis det er nullet. Hvis ikke det er nullet, skal du ikke gøre det. What? Hvis det er en gammel tråd, der nuller det, så kan man tage de der, lidt, de der fiber, der stikker ud. Har du filmet hele det? Ja. Okay. What? Ja, det var sejt.
der ligner en pandekasse, ikke? Jo. Så kan vi tage den her af, og så skal der nye på. Er det dig, der skal hjælpe med det? Ja. Så kan vi sådan der, så det bliver koldt. Og så skal vi se, så skal der en ny. Så må du godt hælde den samme måde herovre. Sådan en bare lige rører rundt først. Bare lige rører lidt rundt. Og så skal jeg bruge en sådan ske. Ikke helt fyldt op. Lige sådan mindre. Sådan der. Og så skal du huske, at du får noget af ude i kanten. Ikke helt lige ud. Bare lige tæt på. Sådan der. Og så ned i. Bare hældet i. En god lyd, ikke også? Og så flytter du den tilbage igen. Sådan der. Sådan der. Og så skal der. Du så endnu. Jeg holder dem bare. Hvad siger du? Sådan der. Så skal du snart prøve at smage den. Skal vi spise den først, når det er helt færdigt? Ja. Ikke også? Det er lige om en, måske 5 minutter. Jeg vasker lige ned. Ja. Åh, ja. Det ser godt ud. Kan du se, at nummer 2 bliver allerede lidt bedre? Altså, mens de laver, se, så gør jeg sådan her. Det er så godt, hvis man lige rører rundt, så det er helt til at fordele sig godt her. Jeg kan godt lide, hvor jeg dog. Når der kommer en god og efterår, da jeg har bokset med tårer og danser. Se, der er super. Hammer, lama, lusing. Hammer, lama, lusing. Det kan jeg love dig for, at vi ikke har. Jeg har taget 20 minutter om 1 minut. Har du det? Jeg tror, det tager en lille halv time at lave det hele. Så vil de være værre. Så der er sol her. Ui!
Hvorfor ikke det fint? Hvor meget synes du om min kanal? Om dit hvad? Kanal. Kanal? Der ser jeg helt klart kit. Plus 8. Plus 1. Nej, det er jo, altså... Jeg siger 10. Ja, godt. Så derfor skal I huske at like og subscribe. Fra 1 til 10, hvor meget synes du om min pandekær? 9. 9? Wow. Jeg har ikke prøvet at smage den. Nej, du har smagt den tidligere. Sten, sagt. Okay. Hammer, lammer, godt to timer skal være. Hammer, lammer, lussing. Og... Det kan også gøre det hårdere, hvis det er. Nej, det skulle det ikke gøre. Det var en utrolig dum idé. Det var det. Det må jeg bare sige. Er det god? Mm. Det er næsten sådan en måne. Kan du se det? Jeg prøver at lave 1 point på min far. Så meget vil kun lave 2 mere, så er det færdigt. Er det så tørt? Er det sulten? Hvad er det, du gør til at mor til en pandekage? Ja. Kan du ikke spise 6 stykker selv, tror du? Okay, jeg sagtens. Ja, i dit hoved. Hvis jeg spiser på en dag, ikke? Ja, på en dag, ja. Men hvis jeg spiser det midt om morgenen, så nej. Jeg skal også have kammerjunker. Med... Hvad kammerjunker til morgen? Ja, og hvad hedder det der? Altså, det tager efter pandekager. Det er meget sødt, at jeg til morgenmad. Kan vi ikke lave 7, for jeg vil også have en eller 3? Vil du ikke bare kunne spise 1? Nogle gange 2. Jeg spørger, om jeg men tror jeg ikke, at vi kan spise mere, end vi kan. Nå, kan vi 2 mere. Så var vi oppe på, prøv at se, op på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kommer vi op på. Så jeg får jeg 3? Jeg får 6. Til pandekage? Ja. Skal vi lave mini-pandekage til ham? Det kan ja. Jeg håber, jeg har set, at jeg får lyset. Hvordan er den her? Vil du sige, hvordan med vennerne, der vil? Du måske optage med vennerne her. Åh, oh, vent. Ja. Hvor langt tid har du optaget nu? 23 minutter. Så kommer til at passe med en halv time. Ikke en halv time, måske 28 minutter. Kan du den her liv mig, hvor jeg går, eller tager mig af bruger efter, og jeg er bare det jeg købte til mig og min veninde. Der kan man altså købe inde i Susanne Græne, og det er ikke nogen reklame. Ikke. Hvem har du købt det til? Dig og hvem? Okay. Det er fordi, ja. Hun er jablen. Nå, men hvis hun ser den YouTube-kanal, så vil hun jo opdage det. Mm. Det er måske så meget hemmelighed. Nej. Og hvornår kommer Ida tilbage fra Japan? Altså, på søndag en uge. Okay. Så det bliver til en mini-pandekage den sidste. Nej. Ved du, hvad I kan bruge? Vi kan godt bruge en... du kan tage en tallerken til dig selv, og så et glas til noget juice eller mælk, hvis det er. Så er der morgenmad lige om lidt. Og det er... Jeg har jo lysning, mor. Jeg skal lave det her op, det er næsten så nemt med det her, så du kommer herop ind til at lære at lave det. Og den der.
Nej, jeg tror bare, vi tæller ned på et bord. Tror du bare det? Det er uhyggeligt. Det er uhyggeligt, okay. Ikke uhyggeligt, men det er hyggeligt. Det kan også være mor, vi har til lærer, så du ikke prøve at spørge hende. Jo, jo. Vil du også have til lærer, Kevin? Så er der færdigt her om 2 minutter. Jeg tror, det springer over, sagt. Den er springet i jorden. Bare lige den tilbage. Du kan noget drikke? Nej, jeg tror, vi er springet lidt derovre. Så den der. Nej, Jamen, nu vil jeg godt have det. Lys, sirup. Vanille, sirup, rabier. Det karamel. Jeg har aldrig prøvet at smage det. Appelsinjuice eller æblejuice. Hvad kan ikke til det styr? Nu kan jeg en gaffel. Altså bare tage pandekanden. Jeg tror, man kan tage en sønner, tror jeg. Jo. Hvor er det her til? Er det sikker? Jeg skal ikke have noget. Jeg skal bare slæbe papir der. Jeg tror, det er nemmere at få ind med det her. Jeg skal godt betale noget papir, hvis det er. Det er noget godt. Jeg tror, vi kan prøve, at man skal smage en enkel, måske. Ja! Yeah. Kom og smage, Amy. Tak. Hvis de er varme. Jeg tæster lige sådan en gulv. Det er også godt. Ja, det har været meget flit i. Især, det var Sofias idé. Det var en god idé. Hvad var ham der? Tak til Pernak. Jeg har mere til noget andet. Se. Så god den er. Den ser god ud. Det har lige præcis taget 29 minutter. Ja, ikke også? Vil du have juice, Sofia? Ja, tak. Skal vi lige dig, Mark? Nej, tak. Ja, tak. Der er 2 tilbage, Emil. Jo, det vil jeg godt have. Fordi at jeg fik lov til at få 3. Er der nogen, der vil have kniv og gaffel? Nej. Nej, tak. Så kan man putte sukker på, eller? Har jeg 2 tilbage? Du har ikke bare 2 tilbage. Men jeg har i hvert fald 1 tilbage. Du kan godt have forstøvet for det, ikke? Der er knæbøjen ud af mig. Er det ikke rigtigt, at jeg har, men du har 1 tilbage? Eller 2? Du har 2 tilbage. Jeg tror, vi skal putte noget på at rulle, indtil det bliver koldt. Ja, jeg skal bare lige have noget at drikke. Okay.
Nå, det skal jeg gøre. Nej, det er bare godt. Se en gul, flot farve. Ja. Jeg vil godt lukke sukker, så det er det, låg på. Tak for det. Hvad skal du have på, Mark? Jeg tror, at jeg så bare klassisk. Skal vi ikke sige, hvad den nu er, eller vi ses til YouTube? Jo, hvis vi først lige smager den. Ses jo. Og så lige give din dom, om den er godkendt eller ikke godkendt. Jeg synes, den er godkendt. Også mig. Men hvad synes du? Jeg synes også, den er godkendt. Lige om lidt, når jeg smag på den. Så tror jeg, den er godkendt. Det bør være mere end godkendt. Så tager vi første bid. Det er virkelig godt. Og... Men vi ses YouTube. Mm. Yes.